Hey, jeg er sgu også en. Nå, men vi filmer nu her på min lillebrors server. Og den ene admin, det er Askemanden. Aske, kom her. Aske, sig goddag til YouTube. Hej. Sig goddag til Kevin, min lillebror. Ham ejer serveren. Goddag. Og så mig. Og så er der en, der hedder Panda 134. Det er også, han er også admin. Nej. Hvor der ligger bare pil herude. Okay. Nej, men det har jeg fikset, Kevin. Nej, Kevin. Nej. Sæt det på igen, fordi det er min fejl, jeg har lavet dengang. Jo, Kevin, sæt det nu på igen. Vi fjerner hele den bunke her. Det ved jeg. Det skal vi bruge til noget. Nej, lad være med det. Den fylder fandme sådan. Ja. Kevin, skal vi tage et kapløb? Jo, herfra. Ej, det var min idé. Kæmpe hul. Det er alle noobsene, hvis de falder herned. Okay, skal jeg lige lege en noob? Jeg leger lige en noob. Fire. 0. Sådan der. Jeg kæmper, jeg er lige noob. Jeg kommer lige ned. Hvor er han hen? Han er ikke inde endnu. Ja. Ej, Panda. Sig hej. Det er Panda. Nej, men jeg har det nu. Og vi kan lige gå ned og læse regler for serveren. Man skal gemme sine kister. Ingen griefs og band. I må godt PvP. Ingen bliver admin. System owner Bradrocks. Det er ham, der har hjulpet min lillebror med at lave serveren. Og dem med XP. Nice. Nå, okay, kan I sige farvel til YouTube? Kom. Ja, det vil jeg nu også sige. Okay, vi viser lige serveren. Ja, okay. Skal du læse regler op?
Lige nok. Ja, jeg får det lige at vide, efter jeg er færdig med filmen. Jeg viser lige spawn op fra, jeg laver lige en 360'er. Det er så spawn, vi er lige begyndt på her på spawn i dag, siger vi bare lige. Men ja. Der kommer løbende nye bygninger og players, som I kan se, der er kun lige 4 mennesker, eller 4 player herinde på nu. Spiller. Ja, ham der hjælper med Kevin med at lave serveren. Ja. Og IP'en den ligger i description. Er det Hamachi? Jeg bruger ikke Hamachi for at komme ind. Ja, det er uden Hamachi. Det er en almindelig ganske survival PvP server. Nå okay, ikke survival. Panda, vent lige, Panda! Stå stille, så filmer jeg lige dig, mens du holder tale. Ja, okay. Men vi ses. Hej hej.